Hej alle sammen. I dag er det Elles sidste. Hun holder det bare i dag. Og vi skal sove hjemme hos hende. Og det er poolparty. Bare der en kommer personligt. Det er Ronja, hun kommer ikke. Men alle pigerne i hvert fald kommer i klassen. Så først er den her lille... Nå Ella, scroll den her video, tak. Og hvis du er der, scroll nu. Okay, og så den her lille krokodille squishy. Og så er der også den her bath bomb. Den er bare så sød, den der. Fordi hun har også virkelig mange dyr. Hun er min bedste i hele verden. Og så er der også en, der med Julie, ja. Hun er min ven. Så er der sådan en hjerte. Og så er der også det her mere hjerte, det er bare en regnbue. Og så er der med det her med neglerne. Ja, det var alt færdigt. Jeg skal bare give det her til. Det er faktisk matcher virkelig min. Fordi der er mange, der kalder mig anden plads i gården. Så ja, vi ses alle sammen.